så godt som blevet tid til at sige godnat og tak for i aften, men inden vi slutter helt, så er der lige en ting, vi skal omkring. Og det er dig, Mogens Dukov. Du er lidt en specialitet her i dansk showbiz. Det kan du godt sige. Ja. Du er lige nu aktuel med dit danse-bokseshow. Boxing-danser. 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 Vi skal se en lille smag på nu. Så værsgo at stige op på det grønne tæppe. Og så vil jeg bare sige tak for i aften. Nyd boxing-danser med Mogens Dukov. Lige noget med. Hey. Skal tage den ind? Hvor du skal lade tingene stå, eller hvad? Hvad laver du? Prøv lige at stoppe en gang. Prøv lige at stoppe musikken. Hvad satan laver du, mand? Stoppet musikken. Hvad sker der? Ja, du slår mig, din kæmpe nar. Hvad fanden der har du gang i? Kom jeg til at ramme det? Kom du til at ramme mig? Du rammer mig lige med i hovedet. Øj, sådan. Øj! Hvad fanden laver du så? Kender du det? Jeg fik en på hovedet. Har du prøvet det før? Hold nu. Så tror du, at det... Jeg fik en lige kævraslet det. Kender du den fornemmelse? Og det var snor i skallen på en. Nej, ja, det kender jeg godt, fordi det har du lige gjort med mig. Øj! Hold kæft. Så sidder vi her 2 gutter, der begge 2 har fået en på hovedet. Hvad fanden snakker du om? Det er jo holde din mund. Ja. Du er sikker nogen navn. Lad være med det der. Lad være. 2 gutter, der bare blev smækket ind på skallen.